Velkommen til registreringsvejledningen for Mining Race. Lad os komme i gang med blot nogle få enkle trin. Download først Mining Race-applikationen fra butikken og start den på din enhed. Du bliver mødt af vores brugervenlige velkomstskærm. Klik på Create New Wallet og indtast dine oplysninger såsom navn, e-mail, placering og mobilnummer. Opret derefter en sikker adgangskode, gentag den for at bekræfte og marker alle afkrydsningsfelter for at acceptere vilkår og betingelser. Disse 12 hemmelige ord er afgørende. De er din eneste mulighed for at gendanne din konto, hvis din mobilenhed bliver væk eller udskiftet. At miste disse ord betyder, at du mister dine midler. De skal skrives ned på papir og opbevares et meget sikkert sted. Nu bliver du bedt om at indtaste de 3 manglende ord på de rigtige steder. Vær opmærksom på korrekt brug af store og små bogstaver. Herefter skal du aktivere din konto. En aktiveringsmail sendes til din registrerede e-mailadresse. Åbn mailen og klik på Activate Your Account for at bekræfte din registrering. Efter aktivering vender du tilbage til appen og logger ind med din registrerede e-mailadresse og adgangskode. Klik på Next og indtast igen dine 12 hemmelige ord for at bekræfte din adgang. Klik på Next og derefter på Continue. Klik nu på Join the Mining Race. Vælg dit foretrukne abonnementsplan. Hvis du har et henvisningslink, indsæt det i det angivne felt og klik på Submit. Vælg din mining-mulighed. Du kan vælge mellem Stable Mining og Speed Mining Cards, alt efter dine præferencer. Angiv antallet af mining-kort ved at klikke på plusknappen. Når din mining-plan er valgt, går du videre til betalingssektionen. Hvis du har en rabatkode, skal du indtaste den, inden du fortsætter. Vælg din betalingsmetode. Fiat-betaling til kreditkortbetalinger eller kryptobetaling, hvis det er tilgængeligt i din wallet. Indtast de nødvendige faktureringsoplysninger såsom fornavn, efternavn, e-mail, mobilnummer, land, by og adresse. Gennemgå fakturaen for dit årsabonnement og bekræft antallet af kort. Hvis alt er korrekt, marker afkrydsningsfeltet for accept og klik på Pay for Order. Indtast dine kortoplysninger og klik på Pay Now. Hvis du befinder dig i Saudi-Arabien, kan du også betale med STC Pay eller YourPay. Du kan nu også blive promoter. Klik på Become Promoter på startskærmen. Læs detaljerne om IconX Rewards. Marker begge afkrydsningsfelter for accept og klik på I agree for at fuldføre processen. Tillykke! Du er nu succesfuldt registreret hos Mining Race og klar til at starte din mining-rejse.